Elias er 25 år. Han har Down-syndrom, autisme-spektrumforstyrrelse og er kognitivt voldsomt udfordret. Han bor på bostedet Katrinegården, der bruger Elia-læge. Her kan personalet sætte projekter og opgaver op, som Elias sig selv kan igangsætte og gennemføre. For eksempel stå op, gå i bad, tage tøj på, gå over i basekøkkenet og smøre morgenmad og madpakker osv. Opgaver, det ville være helt umuligt for Elias selv at løse, uden massiv støtte og opmærksomhed. Hvad Elias skal, hvornår og hvor lang tid han har, sættes op centralt af personalet og vises derefter som billeder på Elias' tablet. Billederne har en skive af farverne grøn, gul og rød, der intuitivt viser, hvor lang tid der er til en opgave, hvor meget tid der er brugt, hvor meget tid der er tilbage og hvad næste opgave er. Det gør Elias i stand til at løse opgaverne præcist og til tiden. Det er meget enkelt at sætte opgaverne op, og de enkelte opgaver kan nemt rykkes rundt i rækkefølge, så de passer perfekt til den enkelte borger. Takket være Elia-læge er Elias nu 100% selvkørende på alle de praktiske opgaver, både på igangsætning og udførsel. For Elias har det betydet større selvstændighed, mere selvtillid, jeg kan godt, og et højere selvværd. Samtidig er der ikke længere personale bundet til at sørge for, at Elias når sine ting. Den frigjorte tid kan i stedet bruges på borgere, der har langt mere behov for støtte og for hjælp i hverdagen. For Elias har Elia-læge betydet, at han kan være helt selvhjulpen, som for eksempel her om morgenen, fra han går i bad og til han sidder ude i bussen på vej til sit aktivitetstilbud.